altså det, lige præcis det her kursus er jo sådan lidt socialt anlagt også. Så der er jo selvfølgelig lært i noget. Jeg har lige snakket med en før, som det var noget med nogle pensler. Bare det, den ene ting, det var mere en rigelig serie kurser, det havde været de to dage værst. En succes kan man roligt tilegne værkstedet, nye malematerialer og træbeskyttelse. Lige fra det sociale til masser af ny inspiration. Herinde der lærer vi at, med mest alkyd og akryl, for at se, hvad, hvordan der vil ledes. Det farer der så, når man har lavet et færdigt resultat. Vi er jo hinanden at kende og har en god dag og sådan noget. Så det er jo, det er jo næsten det mest afgørende. Der synes jeg har fået en hel del med, hvordan man gør tingene, og om nogle nye ting også, som jeg måske ikke lige har haft på min skoleperiode eller i virksomheden. Fordelingen med modlerne og så eftertrykningen først. Det er jo en fin ting at se, hvad det færdige resultat er, når man prøver på en anden måde, end det man er vant til.